YouTuber, og velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise jer sådan lidt, hvad der er i min hundekasse. Nogle ting til Sille. Så nu må jeg bare lige se, hvor mange ting der er. I tænker nok, det er virkelig meget, men det er det faktisk ikke. Jeg tror bare, vi begynder. Vi har den her. Det er nogle ben, der kommer fra Suge Plus. I må virkelig gerne gå ind og kigge. Man kan få virkelig mange ting for meget lidt pris. Den her, den fik vi for 5 kroner. Bonus. Det er med nødder, tror jeg. Og så har vi sådan en her. Den fik jeg for 10 kroner, tror jeg. Der er også sådan nogle. Det er en pincet, så hun ikke får. Eller sådan en her. Ja, det lugter. Det er så hun ikke får. Jeg kan sgu ikke lige helt huske. Dem der tager sig fast på huden. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad de hedder. Og så har vi også 2 af dem her. Nu får 2 for 10. Og så har vi et halsbånd. Der er selvlysende. Og så har vi en hel masse hundeposer med duft. Og så har vi sådan en her, der kommer på selen. Så vi har bare de her hundeposer. Så har vi en shampoo. Det dufter virkelig godt. I skal seriøst prøve, hvis jeg har en hund. Jeg har prøvet den. Den fik jeg for 15 kroner. Og så har vi 2 negle. Taxa her. Jeg prøver ikke den her. Den er rigtig god ellers. Men den prøver jeg ikke så meget. Ja. Jeg kan ikke lige finde ud af at åbne den, men det er bare en stor en. Og sådan en lille her, den prøver jeg. Den er rigtig god. Og så kommer vi til nogle plaster. Vi har den her. Den har sådan en hård en her, jeg bruger til benene, så man ikke får skader. Og så har jeg den her, jeg bruger sådan til rundt om kroppen, til at tage, ja, til at tage knuderne. Så har jeg sådan en her, der tager pelsen, hvis jeg ser min video med, hvor jeg børster hende. Og så har jeg sådan en her, der bare gør sådan, at hendes hår bliver elektrisk eller sådan noget. Og jeg har 2 kamme. Eller kam. Hedder det kamme? Det ved jeg faktisk ikke helt. Og så har jeg 2 strømper. Jeg kan lige prøve at åbne den. Lige prøve at gøre sådan her. Så. Se. Den kommer man til at bruge nu her om vinteren. Så ja. Så har vi en klikker her til, når hun gør noget rigtigt. Og har vi sådan et her sæt. Den her, den skal være på. Den her. Og så tager man sådan noget her med citron. Sådan noget lugt med citron. Det lugter ikke så forfærdeligt godt. Men det gør sådan, at hunde de lærer ved at ikke at gø. Fordi så når de gør, så kommer der sådan lidt sprøjt op af den der. Og har vi sådan en her, når hun er ude på jagt, hvis man kan sige det. Når hun er lige ved skoven. Og så har vi bare sådan en gigantisk hundepose. Og vi har en sele. Elektrisk, eller ikke elektrisk værk. Med reflekser. Og så kommer vi til hendes ene dækken. Åbner den lige. Det er en regndækken. Jeg ved ikke, om jeg kan se den. Den er rigtig god. Den dur. Og så har den sådan noget. Sådan nogle her til benene. Og så kan man gøre sådan der. Hvis I ser i mine vlogs, jeg har ikke lavet nogen endnu, men så kommer man nok også til at bruge dem der, når jeg er ude og gå tur. Så er der sådan en her. Med en kniv lige her. Som der tager knuderne, fordi hun er jo en hund, der har langt hår, men jeg klipper hende. Så ja, og en anden dækken. Det er en vinterdækken. Der er rigtig pelset inde i. Den er også rigtig, rigtig god. Det er jo snart vinter, så der kommer I nok også til at se.
Og ja, jeg håber bare gerne, I nød ved jeg håber bare gerne, I vil se min næste video, og I nød ved at se den, lige så meget som jeg nød at lave den til jer. Så vi ses.